Nej, I got a bad move. Typisk. Lige når du går, holder jeg op med spamklik. Fuck, man. Hvad fuck laver han? Så lige der bruger vi kan godt lide. Kom nu tab, mand. En eller anden grund tror jeg stadig, du har spamklikker på. Det har jeg sgu da ikke. Spam lillebror. Jeg skal lige se. Jeg vil ikke se, jeg vil bare vinde. Er de andre modstand? Er ham der Mathias god? Hvad? Er ham der Mathias god? Han er fin nok. Ligesom mig. Nå, så er han dårlig. En spamklikker du her. Jeg laver sgu da ikke andet. Nej! What the fuck? Hold kæft, mand, de nu. Hvad fuck laver den, mand? Det er det, den går rigtig langsomt. Lol, det var din tur til at gå, mand. Nej, godt nok. Nu har jeg gået. Jeg fører, selvom du har din spamklikker på. Det er dig for helvede, mand. Nej, jeg er lige kommet op på toppen. Ja, nu er det dig. Nej. Nu er det dig. Nu er det mig. Nu er det dig, hedder det. I'm in charge. Wow. Hvad sker der, mand? Jeg er god. Hak. Yep. Nej, gå nu op, din dumme harbo. Den går aldrig op, mand. Jamen det er det, man trykker ned og op, men den går ikke ned. Den går kun... Den går kun Nej, op og ned. jeg trykkede kun ned der. Jeg glemte at trykke på den røde måtte, så jeg kom op igen. What? Jeg må ikke engang komme af. Du taber i hap. Det er fordi, du har fået dine spamklikker på igen. Nej, jeg har sgu ikke nogen, der... For helvede, dø nu i hap, din fucking møgluder, mand. Du kan dø. Du kan sutte min hvide pæk. Slik din hvide nosser, mand. Ja, det er out of game. Jeg har... Så skal der nogen ringer. Nå ja, tiden går bare, jeg er ligeglad. Hallo. Kom nu, jeg har... Du distraherer mig ikke, jeg klikker. Jeg har... Jeg gider ikke mere. Jeg er hjemme. Spiller. Ja. Spiller bare. Ja. Nu taber du i hap. Ja, okay, jeg har vundet. Hvad? Hallo, jeg har sgu da vundet, hvis der er 3 sekunder, mand.
Nej, der er 3000 sæk. Hvad? Hvad, der er snart gået 2 minutter. Ja, ja. Ja, sådan der. Harp, du er fucking ude af game. Det er Du nu. er fandme slægt, mand. Du kan. Hvad? Fuck, mine fingre, de er ødelagt, mand. Ja, vi står... Hold os sådan. Hvad? Hallo, hvordan kan han græde, når han også får noget af præmien? Det kan han da ikke tude. Jeg græder slet ikke. Harp, hvad har du lavet hele natten? Har du så spamklikket? Har du gal mine fingre, mand? De er ødelagt. Bitch slap. Du mener bitch? Bitch slap. Hallo, så er det Mathis, det er dig, din fucking noob. What, jeg spiller mod Harp? Hallo, det er ham for helvede. Hallo, luk lige min lillebror ind. Nå, hvad? Nej, han er der sgu da for helvede. Nej. Jo. Jo. Lol, det er Harp, mand. Nej, men... For helvede, nå, det kunne I godt. Nej, for helvede. Og vent dig lige ordentligt, så du står... Spiller du lige for din lillebror, hva'? Ja, hvad? Spiller du lige for din lillebror? Det kan jeg godt, hvis der. Det er det. Det er dig, der skal gå frem og tilbage. Nu er det hende. Nu er det dig. Dejlig bærbar mus, hva'? Nå, jeg tror det bliver os to, Tina. Skal du have happy slap? Ja. Hvad fuck sker der for det her nu? I Harp? Don't talk. I Harp, jeg har lyst til at sætte 5 mønter mellem dig og Tina. Hvem af jer, der vinder bedst ud af 3? Det har jeg sådan lidt lyst til. Bedst ud af en, for du ved, jeg vinder.